Nu vil jeg præsentere min lille video. Det er en domino-bane af Lego-klodser. Lad os lige gå over og kigge på den. Så vi se, at der er rødt, gult, blåt, sort, hvidt, grønt, rødt, blåt, rødt, hvidt, blåt, rødt, hvidt, gult. Den starter lige der med den gule, og jeg er spændt på at se, om den virker. Det tog mig lang tid at blive godt, og godt at det går klodser. Nu vil jeg vente den. Er I klar? Det vil den om 3, 2, 1. Nu slutter den. Det var bare rigtig god. Så jeg ved